i lungerne. Jo, det skal så. Jeg vil gang i en, dem der smager af god benzin. Har du egentlig ikke gået ud? Ja. Smager jo helvede. Så skal du gøre sådan. Og så skal du suge en gang til. Nej, der er I lige. Jeg er syg i hovedet. Og så skal jeg sluge det. Nej, du skal ikke sluge det. Det skal ikke noget mavesækken, du skal ånde det ind. Først der skal du tage det ind i munden. Skal vi viske med i morgen eller? Det kommer efterhånden. Det er hurtigt start. Det er hurtigt start. Du skal blive ved med at ryge, så skal det bare mere. Nej, jeg kan huske første gang jeg skulle ryge. Jeg var 5 eller sådan noget. Det var fast. Skal du ikke smage? Ja, i hvert fald. Var din fast ikke syg? Jo, hun var også cirka på højde med mig på det tidspunkt. Jeg var indrømme, jeg er lidt imponeret. De fleste... Nej. Det der, det er bare spildesmøg. Smager helvede. Ja, der er et eller andet, du får til, hvis du ryger den, eller hvad? Ja. Han sagde, han ville prøve. Det er ikke fordi, det er hårdt. Skal have noget stærkere, så den nok. Bare skulle du ikke lige stoppe lidt af i starten. Jeg går lige hen og en cigar, så tvinger vi ham til en. Ej, for satan så. Så var der sgu lidt nosser i dig alligevel. Bare du har gerne til mig. Men det sagde jeg. Ej, hvor er det godt, det der. Han var blevet en nikkelskøv. Han er røv nikkelskøv. Jeg hader ham meget mindre på nuværende tidspunkt. Trækket på musikerne, det er, at du skal ikke fylde hele munden op med røg, fordi så er det nemlig, det går galt. Okay. Kom nu 2/3, det er rimelig imponerende. Nej, nu ryger jeg hurtigt. Ja, jeg skal bare oversige mig lige en gang. Jeg tændte den, inden han kom ud, altså. Hvad så røg, når vi kommer? Lille afstand der. Det må jeg sige sådan, det giver lidt mere respekt. Ja, det må jeg sige. Hey, han er Nico Skæv. Det er i orden. I kan prøve. Nej, jeg kan ikke se. Nej, det er heller ikke. Nej, det kan bare. Jeg kan ikke starte. Ja, vi har givet manden hans første smøg igennem nu. Det er jo ikke personen, der sætter cola, der står hernede der. Det er cirka der omkring, du skal stoppe. Jeg vil ikke ryge den længere. Og det er så bare udtaget, du skal strætte der. En til, mand. Ja, det er. I morgen har han en mandlig bryst. Jeg tror også bare, det er noget, der kommer til at rive godt. Ja, til den tid, Det er en viske med humør. Så, du må gerne over. Den er færdig. Væk med den, du kan. Hvad er så næste? Det er så fisse, jeg skal have, eller hvad? Ej, vi starter lige med det. Hvis jeg havde måttet du på. Jeg har ikke været kigge på fisse. Hvad? Ja, det. Så er der ikke mere andet. Så smider vi den. Jo, der er stadig noget gult. Hvad har du tænkt dig at ryge filter? Det er filter. Jamen, jeg skal se, om det er Nogen, der har røget så meget røv. Hvad var det, Frank? Det er en tynde, der